Velkommen til Orikans Minde. Jeg håber, I vågnede op. Klokken var ved at være mange. Det var mørkt. Jeg tænkte, nu vågner vi stille og roligt til en masse dejlige ord. Velkommen til et nyt år. Godt nytår, må man næsten sige. Nu er det godt nok februar. Vi holdt lige lidt ferie i januar. Det føltes ikke som ferie. Jeg synes, tiden den fløj afsted. Men sådan det. Nu er vi her. Orikans Minde. En komplet åben scene, hvor alle og enhver kan komme og læse op. Vi er små 30 mennesker, der skal læse op i dag. Så jeg tænker, vi holder os til 3 minutter. Og kun 3 minutter per person, som kommer op og læser op. Og for ligesom at, du ved, hvis man ikke lige er så tidsbevidst, der er jo nogen, der har det der tidsoptimisme indbygget i sjælen et eller andet sted. Så hvorfor kigger du på mig? Jeg kigger ikke på jer. Men fordi der er nogen, der er tidsoptimister, så har jeg allieret mig med klokken. Den der. Og når den ringer, så er det fordi, man har læst op i 3 minutter, og så skal man stoppe. Ikke læse sætningen færdigt, man stopper. Og hvis man ikke stopper, så slår jeg på den igen, og så ligner jeg en eller anden retarderet, eller noget sur mand. Og jeg gider ikke være en retarderet sur mand. Jeg er ikke en retarderet sur mand. Jeg er en glad mand. Og jeg er glad for, at jeg er her. Super. Så har vi nogle praktiske informationer. Sådan noget med tisning. Der er nogen, der filmer i aften. Der er en, der filmer faktisk. Han hedder Henrik. Han kommer fra det, der hedder TV-marineret. Han optager det hele, og så sidder han og leger med det i sit studie. Mørke studie, ene mand, og så sidder han og putter det op på, er det Vimeo? Og YouTube. Og smider det op på Facebook, og så kan man se sig selv bagefter. Man kan dele det, og man kan være glad. Og tak for dit kæmpe arbejde med det. Altså, statsstøttet underholdning. Og så har vi Erna, min søde forlovede, som vi skal giftes 20. august, hvis nogen skulle tænke over det. Hun render rundt med en kamera og tager en masse billeder, medmindre folk er meget høje, så det er mig, der gør det. Så kan jeg stå der og ligne ja, et eller andet, ikke? Du har fået en kort kjole på, men det kan jeg godt lide. Men hun tager en masse billeder, og jeg ved, Erna, hun er nok 3, 4, 5 uger om at korrigere dem, og så ryger de op på Facebook. Og hvis de kommer op før, så skal I bare give en thumbs up og hjerter og likes, og det er fedt alle sammen. Vi håber. Så du skal ikke føle dig stresset over, at de ikke er færdige i morgen. Der er ingen, der presser på. Udover Annika, hun er der i morgen, men alle andre. Det er hvad tæller mig? Lige præcis. Og vi skal huske at skrive, når vi bruger Ernas billeder, at det er Erna Juhl, der har taget billedet. Eller Erna Ahmed Sparhits, men den er nok lidt sværere. Men de er kast med det. Det står Facebook-navnet derinde. Hun smider det op på Facebook-siden. Den hedder bare Ord i Karens Minde. Hvis man ikke er medlem der, så bliver det. Der er også en Instagram-profil. Den hedder også Ord i Karens Minde. Snabelag Ord i Karens Minde. Jeg ved det ikke. Jeg er født i 85. Hvor gammel er jeg? Jeg ved det ikke. Et år yngre. Nå, nu til noget helt andet. Vi går i gang med listen. Vi lægger ud med mig, fordi jeg har fået Henrik til at spille på klaver, og så kunne jeg simpelthen ikke lade være. Og svigerforældrene er her. Ej, det er lige meget. Det er lige meget. Det, fordi i tidernes morgen, da jeg skrev det dæk, jeg skal fremføre, der læste jeg det op til min udgivelsesreception, inde på Flos, inde i København, nede i kælderen. Det var røgfyldt, og der havde jeg en mand på guitar til at sidde og spille sådan af. Og jeg elsker det dæk med lyd. Så i og med, han får fornøjelsen af klaveret, så lægger jeg ud. Glæder vi os? Glæder vi os? Ja! Jeg kan jo aldrig finde mine tekster, så jeg har været inde på biblioteket, og så har jeg lånt den elektronisk. Jeg tror, jeg tager en større skriftstørrelse. Ikke noget, man kan det? Jo, ikke så stort. Jeg skal også kunne se rytmen her. Du starter bare.
Jeg havde min kæreste på. Du åbner dine læber. Let pirlig og tyndt for luft kredser du snorene om min arm. I tanken om at forføre mig pinder komplet med din giftige smil, grin og løgne. Der gemmer sig i dine små, ivrige smilehuller, fiskende efter min abstinenser. Således slippes min lyster fri, som det lystes fra pungen og smager på neonlyset. De røde lamper, de kulørte stræder og vibrationsfyldte blottede bryster, der fører mig længere ind i dit univers, langt væk fra virkeligheden. Med dig på din rejse på virkelighedsflugt, drømmetydning på første klasse, der snakker sig lige til. Når farten tager af, når jeg eksploderer, kommer levende i det ryg af et forløsende sansetryk. En subkultur bragende igennem realitetsmuren og tilbage i sædet. Tilbage til dig og mig. Du søger din pole, smider tøjet for mig, viser mig, hvordan champagne går hånd i hånd med forførelse. Når du som en narfisse skaber distancer og søger trøst i mit bryst i mine ord. I parkernes uendelige scener, mine tangenter af lyriske damoner. Der jagter smilene på gaderne, oplevelserne rundt om hjørnet. Gadelygternes parringsdans, de afblankede nattesøvn, bymurens udkast, opkastet og skrællede festerne og blod, der pumper fra et indre organ, der vil have mig nærmere. Søgende et lys i mit hjerte, der finder hvile i dit skød. Din særprægede brosten er nøjagtigt udvalgte forbudte trin. Hen over mit landskab, lejende med tungen, mens vi svæver på månens stjernespækket likør. Du åbner dig for mig som en blomst, florerer rundt i lokalet, svinger dig højere end Paris eller London med den sublime suverænitet og overlegenhed. Der maser janteloven ned i din barm og slipper frisindet løs blandt ydermurene, der bærer din skam. Således forføres du af mængden, med dit kantede glimt i øjet, fra midten af centrum til yderligheden i dit selskabte momentum, fri af korsettet, nøgen og ærlig, på udkig efter mig, dit offer, fortærende, et selskabt billede af vores fælles dans, vores bånd, fra min puls til din rytme, i mit hjerte til din asfalt. Du hiver mig ind bag gardinet og viser mig byens kontraster. Giver mig en privat dans, lader mig slinger igennem dine kurver, de små stræder af kunstnernes underbevidsthed, det kantede og passionsfyldte i din særprægede perfektion af de skæve eksistenser. Knitrende er min lyst til at tage dig med ind i mit hjerte, forblændet af din nøgenhed, din hengivenhed til at fortære min sjæl med alle dine vider, dine tilbud og mere, der langsomt opskuer mig og gør mig til din elskende. Fanget i dit spænd af åben caféliv og piger i sommerkjoler, høj cigarføring, hjemløse og jubier, studerende og arbejdende, højdråbende eksistenser, der alle formerne. Dierne i kontraster, hvor du stømmer i mit øre, og du kalder mit navn. Med lommen fuld af penge ser du lykkelig på mig, mens jeg forlader dig. Fattig og brugt, udnyttet og elsket, sidder bæltespændet af dig som et ar, flydende på gulvet, liggende på strøget, fortæller sin historie om, hvordan vi strippede for hinanden, og nu læber mødes i kys. Hvordan vi aftalte, hvordan vi skulle komme videre, hvordan jeg skulle tolke din bløde hud, dit rå ydre og brugte indre som affald. Der ligger henslængt i gaderne på vores søndag morgen, hvor min nøgen vælger friheden til at være os. Vi vinker farvel med et kys på kinden, et brugt kondom på lanet, og jeg mærker en viskende vind, inden søvnen indtræffer, og minder mig om dine kantede vener, din smukke smil, og efterlader mig i savnen med svøbe, hvor jeg siger tak for endnu en nat. Du var fantastisk, et unikum, min kære stripper, kære København. Tusind tak. Giv Henrik en kæmpe hånd. Wow. Det var fedt, Anna. Tak for assist. Bliv ved at klappe jeres hænder for Michael Sauni. So, all right. So, this is a wee poem or a story called "The Ghost of Your Youth is Lost on Nabogal."
It's one of those dark winter days where the sun refuses to rise. And so you go out looking for it and you start asking around, but nobody seems to have the answer. I saw it last Wednesday by the lakes. I hear it's coming back tomorrow. Yesterday I woke up at 3 and missed even the grey sky. And so with nothing better to do, you set off down Narrabogal towards the lakes, hoping to catch a glimpse, or at least catch the meaning that you'd lost there. When you arrived a few years ago, the days would tingle with anticipation. The air so full of it, it would tickle the hairs on your forearms. But that's gone now, and you wonder, is it your age, or is it this city, or is it the total fucking absence of spontaneity? And each step you take is an old acquaintance, past the red square where you would, in those first weeks, imagine how the strands of your life had landed here to weave themselves into the strands of those around you, adding a touch of your colour to the evolving tapestry of the city. Past the Reinebrul, where you would stand entranced, rolling your tongue around the sounds behind the glass. Frühsnabe, Teebeges, Kanelsnail, Hinbass needed. Past the coffee shop where you met your first Danish love over a 10 crown refill. Past Nau Bodega, where you drank almost pints with strangers until the smoke clung to your very eyelashes. Each step taking you deeper into the past, past futures that had never materialized. And as you approach the wall of Assistens Kierkegaard, you're confronted with the ghost of a youth you weren't ready to give up, but which slipped out without a word when you went to take a piss. And you got back alone and drunk and everyone looking at you weird. And so you continue your search. You throw yourself into it now, peering between roofs at a monochromatic sky. But as the landscape opens up, the grey skies close in and you're desperate. You scan the horizon, nothing but grey. You cross to the other side, nothing but grey. You get down on your knees and check under a delivery van with blinking emergency lights in the bike lane, nothing but grey. And everywhere is grey, swarming around you, closing down on all sides, nothing but grey. You break into a run, anchored down by your winter coat. You feel the sweat begin to drip down your back as you pass more coffee shops and more bakeries and more bars, nothing but grey, and more coffee shops and more bakeries and more bars, nothing but grey, and more coffee shops and more bakeries and more bars, nothing but grey, and more coffee shops and more and bars, nothing but grey, and shops and bars, nothing but grey, and nothing but grey, and nothing but grey, and. And you come stumbling over the road and onto the bridge, where you clasp the cold stone wall, and you raise your head and you have to squint as a single strand of light punctures the clouds, reflects off the lake, bathes your face in gold. Okay, thank you. And next I would like to invite Anna onto the stage. Jeg lovede min far, at jeg kunne komme i på første sæt, så han kan smutte hjem tidligt. Det der syngen der, det er han ikke så meget til. Jeg har taget et digt med. Jeg tager to digte med, hvis jeg kan nå det. Eller så har jeg taget et digt med fra min kommende bog, som har arbejdstitlen Immigrantdigte. Og det her digt hedder Vesterbro. Dagens herremode maler hendes mimik i angstens nuancer. Fra hvid og sans falmer hun og går i et med facadens kalkede monumenter. Dagens herremode vækker symptomer på uhyre, hun begraver dybt og ligger på bunden af sin rygsæk i dette nye land. Kommer de alligevel aldrig til at forstå denne vildskab, denne galskab, der omkranser og gemmer deres ansigtstræk væk. Som dengang mænd med fuldskæg trækker hende så let som ingenting i en bunke knogler i blomstret sommerkjole med øjne som tekopper og uskyldigt smil malet, der dufter så bekendt af det, der ikke burde ske. De trækker hende ind i en gyde, en varm sommernat for at lege katten efter muslimen. Hvad er livet værd som national krigshelt, hvis man ikke kan fornøje sig lidt? Griner det til hinanden og brækker hendes kæber i tu med deres knyttede og rå næver. Med fuldskæg og en kniv for hendes hals, med alkoholånden, der skærer i hendes øjne en sommernet. Men med fuldskæg bad hende skrige af sine lungers fulde kraft.
Måske vil nogen komme til undsætning, hvis hun blot skreg højt nok. I dette nye land, et nyt liv med diagnoser, der rasler om hovedet på hende som glorier. Blomsterkranser og store smykker sniger hun sig om i går og går i et med facaden. For sådan overlever man bedst. Sådan holder man længst i en ny verden, hvor mænd med fuldskæg er mænd med fuldskæg. Mænd med fuldskæg er blot almindelige mænd. I drømmene vandrer jeg igennem tomme gader. Jeg hænger i træerne med hænderne, der mister grebet. Styrken forlader mine muskler, for menneskevæsenet, der ikke er menneskevæsenet mere, forfølger mig i natten smulmer mørke, uden at jeg forstår hvorfor. Jeg samler dyr ind, prøver at skjule dem fra menneskevæsenet, der har glemt kærlighed, der har glemt deres menneskelighed. Dyrene har aldrig gjort noget. De kigger blot med tikkende øjne og håber på en kærlig handling. I mine drømme vil jeg redde dem, gemme dem, samle og elske dem, for i modsætning til menneskevæsener forstår dyr det simple i kærlighed. Tak. Og nu vil den her Arne invitere den næste Arne op på scenen. Tak. Jeg vil læse en tekst, der hedder Afstand. Kan man høre mig, eller skal jeg tættere på? Vi skærmer os bag skærme, på gaden, i tog, i metro, på café og i motionscentre. Skærmer os for hinanden, fra hinanden, for virusen og trusler i det hele taget. Skærmer os for virkeligheden. Vi er os selv nok, har nok i os selv, elsker os selv. Vi bekræfter os selv, liker os selv konstant med selfies, morgenmad, formiddagskaffe plus kage. Frokost, indkøb, eftermiddagskaffe, plus kage, fadøl, aftensmaden skal også med, i farver eller i sort-hvid, og helst i rigelige mængder. Sammen med desserter og alle slags, plus kage, mens vi jammer og græder over, at vi nu vejer 2 tons. Vi lægger billeder op, først med 1 filter, så med 2, så med 12. Vi retuscherer og photoshopper, så vi fremstår perfekte, evig unge, udødelige. Vi lægger billeder op af hudeksem, kræftpletter, hæmorider, svulster, blodprøver, afføringsprøver, åbne operationssår, flænger, revner i krop og sjæl. Gamle ar, sår åbnes, nye lidelser kommer til, gamle traumer iltes, holdes i live, fremkaldes igen og igen. Billeder af gamle døde forældre, forfædre eller bare kendte, som vi slet ikke kender, skuespillere, sangere, statsmænd, dem græder vi over i fuld offentlighed. Billeder af nuværende hunde, katte, tidligere hunde, katte, døde hunde, katte, udstoppede hunde og katte, scanningsbilleder fra før vi blev undfanget og til i morgen, røntgenbilleder af brækkede arme og ben lægges op. Vi higer, skriger, råber, vi vil ses, have opmærksomhed. Omsorg, vi vil vide, vi er til. Vi vil have vidner til vores eksistens. Vi vil mærke, føle, men vi kan ikke føle, mens vi langsomt bliver mere og mere digitaliserede, robotiserede kloner i cyberspace, som er styret af algoritmer, notifikationer og millioner af apps. Vi har styr på det hele, tror vi, mens vi lægger alt op i skyen, hvor andre har styr på os. Lige indtil vi trækker stikket, og alt bliver sort. Først da kan vi sætte os over for hinanden, tage hinanden i hænderne, se hinanden i øjnene. Først da kan vi føle, vi er levende. Og så vil jeg godt præsentere Victor. Hey. Det var 3 minutter og 23 sekunder, så jeg går bare i gang. Flygtning med svovlstikker. Er du flygtning, der har mistet alt? Fået terroriseret dit land? Flygtet i eksistentiel fortvivlelse til det velfærdsvarme land, velfærdsvarme solidariske land, Danmark?
men bliver efterladt på dørtærsklen? Eller er du måske en af de få flygtninge, der kommer ind i Danmark, som er heldig, men nu ligger sammenkrøbet, forkrøblet op af palads, konfektfarvet beton, med stikkende umenneskelig kulde, helt ind bag ribbenet, helt ind i inderste hjertekammer, helt ind i sjælen, for du har ingen menneskeret. Du er ingenting her i vores velfærdsvarme land Danmark. Du ligger der og ser juleglæden lyse op på ansigterne af dem, der hader dig, at du er i deres land. Du mærker kold uvished gennem dit kød, knogler, alt. Så du tænder op for dine sidste svovlstikker og tænker på, om der findes kærlighed et sted derude i verden. Du ser alt urimelig glæde omkring dig, mens din sidste glød går ud, og nu slukkes også menneskehedens sidste glød, og alles hjerter fryser nu til umenneskelig is, men selvfølgelig mest dit, du kære flygtning med svovlstikker. De så dig som kriminel, men du havde intet gjort, ikke engang fluen gjorde du fortræd, da I gemte jer under støvet tæppe i Aleppo, og ISIS-soldater stampede forbi, og under solen i støvet, og støv fløj på jeres kamuflerede tæppe, og I håbede på, at ligne støv, sten, alene ingenting, og det var præcis det, blev ingenting. For nu flygtede du hertil, hvor asyl er en menneskeret. Og det er ikke en ret for dig, for du vil ikke menneske, du kære flygtning. Så dit torturerede hjerte slog sit sidste slag, for menneskehedskrænkende terrorister findes også i Danmark. Med masker og højt rystende politikerstemmer styrer de sandhed, for de opretholder jo menneskerettigheder i deres verdens bedste land. Men lad dig dø som en flue. Dette, du er en trussel. Du kan dø eller skride tilbage til bomber. Her opretholder de alle menneskerettighedskonventioner, alle asylregler, al etik og menneskelig moral. Der er intet forfald eller hjerteskærende kynisme her i velfærdsvarme Danmark, og Ellebæk kunne ikke blive smukkere. Du døde som flygtningen med svovlstikkerne, men for dem, hvis land du er i, er du blot terroristen med bomberørene. De virker glade for din bortgang, og du måtte jo ikke komme ind, fordi ignorante mennesker uden kærlighed så dig som kriminel, selvom du i uskyldig ihærdighed bare søgte et liv med sikkerhed. Så menneskeheden er kriminel over for dig nu. Din øjne går i sort nu, og det samme gør verdens hjerter. Men er det så dig? Altså, er du flygtning med svovlstikkerne? Lad dig din navn for resten. Må man spørge om det? Nå, haha, wow, det er da godt nok heldigt. Det vil jeg sige. Lad os fejre det. Skal vi købe sticks and sushi, eller vin, champagne? Eller hvordan skal vi fejre det? Eller vil du måske hellere dvæle ved det der negative flygtningepis? Hvad siger du? Nej vel? Haha, jeg er enig. Du træffede det helt rigtige valg. Yes. Og så vil jeg gerne give en varm velkomst til Louise på scenen. Ja. jeg har to korte, og den første hedder Angstens Mantra. Jeg lurer inderst inde, har bredt mig ud, snurrer rundt yderst på facaden, er på sindet, lægger mig fladt, stivt som et bræt, så jeg sidder godt fast. For at lave eskapader, gerne kludret, så du lider mest muligt. Masser af krudt i tankerne, der giver skavankerne et helt som syren af mig, inde i dig. Der har jeg en fest, du ved aldrig hvornår, hvad. Hvor jeg kommer næst. Amalie, du er skøn. Du er en valmue, en herlig bornholmsk mælkebøtte, en vidunderlig, smuk, hvid, vild rose. Jeg ved, du kan relatere, for det er ukrudt, jeg ramsede op. Men husk nu på, det er ukrudt, der er naturens stærke planter. Jeg tror, du kan være stedig stærk, som betagende egefolk. Du kommer kravlende op af dit livs træ igen. Du skal nok kvæle det, når din tid er, ikke før. For du som egefolk eller djævleslyngen, må først snurrende, synge og spillende kravle og gå op
af dit livs træ, før det kan ske. Leve igen efter luningen, du har været udenfor. Jeg ved, du kan, for du er et smukt ukrudt, ligesom jeg. Og jeg vil præsentere Oscar. Hallo, kan I høre mig? Nikotintrang. Jeg har ingen smøger. Jeg har ikke råd til det. Det er nok for det bedste, at ryge sig ihjel er for de rige. Selvom jeg ikke tror, de ryger så meget. Det vil ret lave status. Eller måske findes der en lille depraveret og højst dekadent cigaretrygeklub, hvor man kan snige sig ind og smøge den for hårdt af blandt jakker, sibirisk tiger og champagneglas. Selv væggene skulle have pælles på. Flyet vil spille en best of på en. Imens højt lignende mennesker gik fra rygesalon til rygesalon, hvor kun de bedste cigaretter blev sikkert reserveret. Sikke en drøm, sikke et syn, tænkte jeg, mens smilet bredte sig på mine læber. Jeg røgte min sidste smøg. Ingen vidste, hvor smuk jeg havde set, i hvilken glans jeg med min cigaret var gået ind til nytårsglæde. Yes, jeg så ryger så i dag. Det er lige været lønningsdagen. Gentrificeringsblues. København. Jeg elsker dig. Så trist at se dig forsvinde. Bid for bid. De skylder dig ned med Aperol Spritz, og ingen gør en skid. Røvhullerne har ikke brug for kultur, det hænger jo i hjemmet. På håndledet det dyrt ur, så ved man, klokken har slået. Mange gode steder har stået, før det blev revet ned. Ungdomshuset, Fredens Havn, etc., etc., etc. Det skal være en monoby, ingen festalarm, ingen modstand. Kæft, hvor bliver det kedeligt. Rimelig svært at være kosmopolit, når det hele er det samme skidt. Der bygges og bygges monumenter for tidens overmod. Brugner byens særegenhed. København, jeg elsker dig. Men du skuffer mig, som en sang sagde om New York. Gid denne udvikling stopper. Alle, der ikke hopper, er by og havn eller socialdemokrat. Tak, tak. Kærlighed gør blind. Nede i hullet på en god dag, skabt til andet end at tælle tab. Hånden rækker ud, kosmos og Gud, bundet i ånden fra sværere til sværere. Ringen samles af en universel lærer, vi kom fra intet, og vi går til intet. Først må man forstå at elske, især dem, man ikke ser som sin næste. Kærlighed gør blind, heldigvis. Det er ikke altid en dårlig ting. Hjerter banker for udvæske, forskellene mellem os er overfladiske. Jeg skal præsentere Martin Nikolaj. Ja, nå, det sneede en lille smule i går. Så. Illusioner. Et hvidt lag sne dækker jorden, græsset, de bare sorte grene på træerne. I dette øjeblik rækker grenene ikke op mod himlen, som en desperation efter varme, lyset. De er pakket ind i sne, som det blødeste vat, den varmeste dyne. Det er blot en illusion, men en god illusion. En, der er værd at holde på. Jeg trækker vejret dybt ind. Mine lunger fyldes af klar, frisk luft. Alt det, der ikke er godt for mig, svinder på en udånding. Når jeg trækker vejret ind, fyldes jeg af ny energi, nyt mod, nyt håb. Endnu en illusion, der er værd at have og nødvendig at eje. Alt det hvide, den knitrende lyd under mine fødder, når jeg går på sneen, er her kun for en lille stund. Snart smelter det væk. Våde gader, klamme vanter,
alt gråt i gråt. Men der hvor sneen smelter, anes forårets komme i den bare jord. Måske en vintergæk eller en anden måne. Så glemmer jeg alt om kulden, om mørken og om depressionen. Lever på ny i nye illusioner om at alt starter forfra og alt bliver godt igen. Det kan selvfølgelig også siges, vi har i går på engelsk. Det er klart. Det kommer lige her. Remembrance of summer, close to my heart, far from mine. Cold, dark season. Little red sparrow, singing on the barren branch, snowflakes in the air. Lady of winter is weaving her web of snow, icy cold fingers. Snowflakes are dancing. The sun is so far away, a frosty ballet. Angels in the snow, hot chocolates with marshmallows, childhood memories. At this time of year, a carrot can be a nose, while a red nose runs. Mittens for snow time, hot chocolates to keep warm, icy cold season. It's like time stands still, after the fall of the snow, a winter morning. Så vil jeg gerne byde næste oplæser hjertelig velkommen. Giv den op for Emily. Hej, jeg skal bare synge lidt en sang. I think I'm a broken soul, and I don't deserve a chance to be whole, to grow and dance. I just wanna ask you why you're so rude. Life is just a game, so quit the bad attitude. I put myself on bloom, rise and prize for crown. Out of a poisonous bloom, you can't break me down. I'm a desert flower, I'm a desert flower. It's my superpower, and I will be the sand. Everything's hard to take, but I'm stronger every day. And I'll finish singing my songs, no matter what you say. Tusind tak. Mange tak. Jeg vil gerne præsentere Anette. Goddag. Jeg hedder Anette Krøl. Jeg skriver på autobiografier til digte og alt muligt. Men i dag vil jeg tage nogle nye og få nogle på mine bøger. For ordene, jeg griber. I afgrunden åbner der så nye strofer. For scenelyset, jeg har stået i, bringer det mig nærmere rytmen i en optræden, så bringer mig nærmere det sted, jeg ånder i. Visk mig dine drømme, og jeg vil finde rod til dem i mine strofer. For mit indre drift er til at finde i ordene, og jeg lader mig begrave i bøger og sanser på min vej, så det er altid opstår nyt poesi. For de mennesker, jeg fik i mit hjerte, bringer jeg taknemmelighedens ydmyghed op og skriver dem ned i mit indre notesbog, for at lade dem vide, at glæden er min gæst. Lad scenen i Karlsminde åbne for poeters håbefulde og listige ord, der skyder med skarp. Så vi fanger publikum, for i scenens lys åbner vi vores poesi, sine folder som dukken en morgen, hvor din spæde sol skinner i en brændende skær, hvor poesien kan være som det første blik derimod, når smilets råb kommer mod mine ord. Så vi åbner nye tanker i publikums sjæl. Mm.
Hvis din længsel om morgenen gryder, og jeg åbner solen ind, hvor mit begær begynder efter dis og mine ord. Lyt til bølgerne, der skvulver som klange fra en rejse i mit indre. For der begynder poesien, når jeg åbner historier. Og stroberne leger gispus med ordene på linjerne, så vil jeg hænde, vil jeg have været bærende i flammer i mit indre skrig, for at kunne finde et øjebliks fuldkomne strofer. Smag på lyden af min sang, der har rod i min drømmes viser, og lad dem føre mod endnu en tjenes lys, hvor jeg pumper underlivet og min sjæl frem, så vil jeg høre først åbne frem, og folks åbne frem, når de genkender strofernes ømme, hvis i deres indre sjæls dybder. Anna Anker, det er nok en bog, jeg er mest stolt af. Ligger også på Statens Museum for Kunst. Anna Brøndum i den røde stue. Hun læser med en intensitet, der griber beskueren og lader mig fornemme fortiden, hvor de antikke møbler skønhed skuer ud over århundredets fasthed, og lyset skinner ind på kvinden der. Og Anna lader os ane nuancerne i lyset, som en vældig gave, som jeg skriver herom. Lys, når kvinden ender litteraturens glæde i en uendelig stribe af gul. Så er det at der får. Nå. Er det fint der? Det hedder Stille Morgen. Stille Morgen, du har guld i munden. Din sol stiger i øst, imens måneskinnet tager sit sidste åndedrag, og kaffen damper på min morgenbord. Når dagen gryer og søvnen ophører, griber jeg dagen, og dagen griber mig. Det er en fælles energi, en fornyet energi, når nattedrømmene forsvinder. Når dagen tager sin begyndelse, føler jeg mig yngre, end jeg gjorde i går. Og jeg tror på, at i dag bliver min dag. Det er vigtigt at starte dagen positivt. I mit tænd danser jeg en stille morgendans. Skyerne brøder, og solen skinner i mit skyfrit tænd. Ja, så er der hængebroer over helvede sild. Vi går på hængebroer over helvede sild. Balancerer på kanten af sindet. Vi eksperimenterer med vores rationalitet og udfordrer skæbnen. Der er mange måder at udvide sin horisont på. Mange måder at miste forstanden på kortvarigt. Derfor siger jeg, at vi balancerer på hængebroer over helvede sild. Det er så nemt at falde og miste evigheden i et kortvarigt moment af midlertidig sindssyge. Den ringeste eufori får vi af livets symfoni, i de momenter, vi ser livet klarest. Så håber jeg... Er det en minut? Ja. Og det hedder De Forsvundne Digte. Hvor forsvandt de hen, de forsvundne digte? Blev de væk i labyrinten af ord? Forsvandt de i processen på at beskrive det ubeskrivelige? Væk er de stroferne, der ellers formede og livagtigt gjorde digtet. Sætninger for traktor, rytmen forsvandt og ødelagde de ellers så solide rim. Jeg tror, de er så forsvundne, at selv er jo kørt, ikke kan finde dem. Det var ellers en skam, for ideen var god nok. Men nogle gange er digte og bliver idéer, indtil de manifesteres af lysten til at skabe det uskabte. Og så er det Jack Tim.
en russisk kærlighedssang, som hedder Russisk Artichonja. Men den er kendt hele verden over på hovedsproget engelsk, hedder den Dark Eyes. Tyskland kalder de den Schwarze Augen, og her i Danmark Sorte Øjne. Jeg spillede den, fordi jeg vil gerne fortælle lidt om min nye bog, som kom for 2 måneder siden. Det er haiku-digte. Hvad er det ved haiku-digte? At de er så korte, at man næsten har glemt dem, før man har hørt dem. En af de meget kendte tekster, vi har fra 1600-tallet, som blev oversat af en dansk forfatter, Hans Jørgen Nielsen, og kom til Danmark i 1963. Det digt følger ikke de der haiku-regler, men det følger sig noget andet. Fordi det fortæller noget om, hvad et haiku-digt er. Det er et sted, en bevægelse og en lyd. Og det gamle Basler-digt, det hedder En gammel dam. En frø springer. Plask. Det der plask, det har jeg stjålet og brugt på min haiku-digte her. Der vil jeg kun læse nogle få stykker, og jeg kan selvfølgelig alle 100 udenad. Men jeg har et svar på det der plask. Gammeldammens frø springer hoppende i land og kvikker på ny. Så er der en om klimakrisen. Indlandsisens klimatruslen med indlandsisens opvarmning. Isbjørne sveder. Så har jeg et til min kinesiske frisør. Kineserindens kirsebærrøde kilde, kilder og kilder. Og nu har klokken ringet, og så får I det sidste. Han kunne alt, og så åd den rup og stop. Haiku kan mindre. Næste levende billede er Erik. Five short poems for you today, and this one is called Masculine. I was lifting weights and flexing when I got caught in reflecting. There's more than one way to strengthen. I understand the lesson. I lost it. Tears fell, but I wasn't tormented. So blessed, I count every one. My mother chose me to be her youngest son. She's my umbrella whenever I need to get under one. Appreciate each day, then shit gets really fun. And this one is called People Flex on You When They Think You Have No Power. They say I'm not the one. No heavy heart here. It doesn't weigh a ton. I got the fuck away from you. That's how I know I won. My story is in the introduction. They act like some snakes. They want me to panic, get the shakes. I've got what it takes. It was more money, more problems. Biggie, Puffy, and Mace. They tried to show some muscle. I'm a muscle car, self-made and custom. I'm nobody's suspect. You see these skills I'm listing? A gentleman has no place in mental prison. This one is, you can look them in the eyes. When you face the big dog in their backyard or building, it can be an overwhelming feeling. Good thing the star said my potential is higher than the ceiling. I look like a hitman the way I'm about to make a killing. I can't say they didn't hurt me, but I can say I'm healing.
If you've seen The Wire, you know what I'm referring to. Big paws on a puppy, so I never get ridiculed. Up for a job and they try to shit on you, but you look them right in the eye, and now that's all you know how to do. This one is everybody's favorite. Everybody's favorite. Man, we get isolated. It's so dangerous. But people close to me treat me like they chose me and I'm their favorite. They celebrate me while critics say I'm basic. They shower me with their praises. My sister told me I already made it. I got the human touch and empathy. When hard times hit, I never said why me or cried for sympathy. I'm gonna hit all my goals eventually. I got something up my sleeve for my legacy, the kind of shit that'll last for at least a century. And this is the last one. I wrote it today and it's called Stinking of Success. Oh. And I'd like to introduce June Binta. Det der kamera, det går totalt meget i silenskrækken, så det er bare fedt. Nej, okay. Jeg starter blidt ud. Det er alligevel ikke rigtig sex, hvis jeg kan trække vejret. Så bare sæt dig på mit ansigt. Ja, med hele din vægt, så knuser du mit hoved, inden du knuser mit hjerte. Lidt lummer. Jeg opgav tæppet under fødderne, for at leve den slags liv med læseren i bøgerne, og bilder mig ind, at jeg er typen, der laver kunst i Berlin, og i stedet kysser jeg asfalt. Og samler på blå mærker. Jeg griner alt for højt. Og kysser det med kærester på. Jeg er så smøger. Som jeg betaler for med røverhistorier. Og finder skodder i min lomme næste dag. Og nye ansigter, jeg ikke kan genkende. Hvem fanden er Mark? De mobbede mig med formen på mine øjne. De øjne, min mor gav mig, de drillede mig med farven på min hud, som jord og sand. Og de pegede på det mørke hår, som er mit panser, mod andre fremmede lægemer. Så mit eget fremmede lægeme koloniserede jeg, og der byggede jeg sandslotte, og blomster skød frem. Og hår blev flettet, som stiger til himmels, og under himlen findes den mørke urskov. Der gror vildt og frodigt, hvor ingen fremmede igen skal træde. Kalder det vinterpæl. Lilith. I will not submit, because our flesh is made of the same. I was not made to serve or pleasure a man. I will not be ashamed of my body, my thoughts, or my will. I will not be your handmaiden. I will not be your personal paradise. I will not submit. Because our flesh is made of the same. But I belong to me. And me alone. Så er det Moen. Tak. Ja, vi er jo gået ind i et nyt år siden sidst. Ja, så i den anledning har jeg da lige taget nogle tekster med, der passer til, selvom det er et stykke tid siden. Nytårsluder. Det gamle år dør ikke. Nej, det lever videre i senest krogen. Det nye år fødes ikke. Det var i de fremadskridende øjne. Der begyndes ikke på en frisk. Alt det forgangne slider. Og kalenderens cyklus er forbi. En ny kan begynde.
dit livs cyklus ruller videre. Ja. Så årets jul, har jeg valgt at kalde det her. Og året er et jul, der kører konstant til værkedagene ruller forbi. Når så udbetales der minder om tiden, der gik indsat på kontoen derinde. Det tabte og det glemte er med. Ingen fest kan kvæle dem. Intet kan stoppe julets gang, men nu kan det fyldes. Ja. Og så fra det her prøvetryk. Næste gang vi mødes, skulle den være udkommet, så jeg har nogle stykker med. Men også herfra tager jeg en, som også passer meget godt til, at vi er gået ind i et nyt år. Selvom den har overskriften, det sluder, vi siger. Du kan ikke slå tiden ihjel. Den slår dig ihjel til sidst. Du behøver ikke at få tiden til at gå. Den går og tager dig med. Du kan ikke fordrive tiden. Den fordriver dit liv. Ja. Tak skal jeg. Og så skal jeg præsentere en fremragende pause. Tak for ører, tak for ord. Giv de oplæst en hånd. Så holder vi en kort pause, 10-15 minutter ish, så er vi tilbage igen. Nyd den. She looked into my eyes, kept her own concealed, looked straight through my lies, hers unrevealed. Saw her picture on the wall, and then it dawned upon me, her image so much truer than what she tried to be. Walk on the winning side, she'd say. Can't hide your intent anyway. Kiss my canvas lips with your fingertips. Touch my brushstroke hair with the utmost care. I'll know you're there. Turned around to meet her face to face. Fell into her warm embrace. Her bosom cushioned my skinny chest. What a scary place to rest. Saw her picture on the wall, and then it dawned upon me, her image so much truer than what she tried to be. Et langtrukkent skrig i tusmørkeskoven. En fugl, et barn, en kvinde, der vil findes, skærer sig igennem den umiddelbare undren til en strittende uro på vej ind i eller ud af en drøm. Tvivl om selve eksistensens lys, hvor usynlige strimler af virkelighed kun genkendes svagt og sløret gennem ørets sløve mikrofon. Så et hvert hvor, hvorfra, hvad, hvem fortoner sig i ekkoer af denne lyd i bevægelse, hvor enhver forestilling forvandler sig
hvis selv den letteste berøring af en spørgende vind. Dagbryde, skønt som hendes røde mund, lægger alle lumske anelser fladt ned som en kravevinge på den frosne jords knudrede kind, hvor urdrømme bulrer som fjerne jordskælv under hestenes hove. Og venskabets velkendte stemme giver en hånd og siger, hey, du kan ikke sove her. Hop med ud i de brusende bølger. Skyld sjælen fri af hjernens mørkekammer og skyggerne tilbage til nattens dybe skjul. Jeg kan ikke lade være, det er så fedt. Nå, velkommen tilbage fra pausen. Jeg håber, I har nydt det. Lige fået tanket op til slag og røget og kysset med sidemanden og den dur. Hvad man nu ellers kan finde på. Side kvinden. Nej. Nå, vi skal i gang med andet sæt. Vi lægger ud med Annika. Giv en kæmpe hånd. Jeg har taget nogle lidt mere personlige digte med i dag. Så, ja. Efter at masse med alle disse følelser, efter alle dine tomme løfter, efter al den falske tryghed, du gav mig efter et helt år. Et helt år sammen med råberier og skænderier, når du går på snappen og væk på Facebook, så der op. Men intet dukker op, savner minderne om os. Det er os, der har en gang var fuld af glæde og kærlighed, men nu er ødelagt af skænderier og jalousi.
Kære popprinsesse, jeg er ked af at høre, at du ikke lige må få de nyeste sko for dine forældre, for det er snart din fødselsdag. Kære popprinsesse, jeg er ked af at høre, at du ikke for en gang skyld får alt, hvad du peger på. Kære popprinsesse, jeg er ked af at høre, at dine forældre for en gang skyld sætter en grænse. Kære popprinsesse, jeg er ked af at høre, at dit lyd lyder som det rene luksus. For kære popprinsesse, prøv at komme ned til undergrunden, der hvor folk lever at være drug dealers, der hvor du skal passe på med, hvad du siger til folk. Kære popprinsesse, jeg er ked af at høre, at du ikke kender til min kultur, hvor du ikke ved, hvornår du bliver stukket i ryggen. Så, kære popprinsesse, jeg er ked af at høre, at dit liv lyder som det rene luksus, at du for en gang skyld ikke får alt, hvad du peger på. Hey, jeg taler til dig, men du ignorerer mig. Jeg rækker min hånd ud, men du skubber den væk. Jeg åbner min arm for dig, men du træder væk. Jeg lukker dig ind, men du kæmper for at åbne døren. Alt jeg vil var at hjælpe dig, men nu ligger du der i sengen, og så ser du så fredelig ud. Var det det, du ville have? Var det det, du ønskede, at vi alle skulle stå her og se på din sjæl? Forlade din krop, når vi alle bare prøver at hjælpe? Var det det, du ønskede? Er der tid til det? Jeg har lige skrevet endnu et her i dag, her i aften, så ja. Du blomstrede op som en tilling for mig, men du gemmer dig ondskab i dig. Du prøver at tage over mig, mens du går hånd i hånd. Du lover mig, at verdens ting stoler på dig, ligger mit liv i dine hænder. Du tager over kontrolpanelet, kan ikke stoppe dig. Du trækker en tråd, min hånd løftes. Min vejrtrækning bliver hurtigere, min puls stiger. Min håndflade sveder i mit sind, slører og forvirrer. Alt snor, bum, alt rammer, alt sort. Vågner op på min røv i første stilling med blod, der flyder ud af mine årer. Og jeg skulle præsentere hverdagens poet, så giv mig en stor hånd. Tak skal I have. Ja, og tak Oscar for giga stor groupie dernede. Men jeg har taget tre digte med. Jeg håber på, at jeg kunne læse dem alle sammen, men ellers så too bad. Jeg lægger ud med Flagermus fra helvede, dedikeret til Meatloaf. Gennem sirenens skrigen og ildens hylen træder du frem fra helvedes ild, mens himlen kan vente. Dårlig ansyde fra endestedes i hast, hopper du fremad mod pistolen med bedrageri i drømme for den moderne pige. På udførelsens dag, som fra en rock'n'roll legesoldat til en rock'n'roll held, slipper du afsted med mor, stadig stående udenfor. Forventelig et kys fra den bløde parades nat, hvor du gør en mand og en kvinde ud af en speciel pige, på trods af at være blind, før du stopper helt. Og du vil gøre hvad som helst for kærlighed. Dog vil du bare ikke lige gøre dette her. For den forspildte ungdom giver bare ikke slip, før vi er tilbage i helvede. Nej, jeg kunne ikke have sagt det bedre. Du havde ret, jeg tog fejl. Var det måske nok? Eller var det noget, jeg sagde sidst? Når monster slipper løs, blind som en flagermus, skriver den natten, hvor det alt sammen er tilbage til os levende. Hvis Gud kunne tale, ville han spørge, hvad med kærlighed? 40 dage fra en ny tid, lev eller gå bort, taler vi i tunger og spørger os selv, hvem har brug for ungdommen? Du er en sand flagermus fra helvede. Flyv ud, flyv videre, flyv frit! Og det næste digt, det hedder Det kolde rum. Det kolde rum. Iskrystaller på parade, hvor jeg ser min ånde materialiseret et splitsekund gennem dampe i luften. Det er det sted, hvor jeg finder mit sind. Et endegyldigt standpunkt mellem liv og død, fastfrosset i tid, før det endelige. Et splitsekund, hvor forrådelse holdes væk, holder døden på afstand i selskab blandt de smukkeste, klareste krystaller. Det kolde rum er min oplevelse, hver evig eneste gang, jeg afhører min fryser.
Du blæste mig omkuld. Du kom som et chok den vinterweekend i januars mørke, hvor lyset skulle danse frit på byens gader. O store tyfon, oprørt barn af Gaia, byder sin trods mod Zeus med vinde fra Tartaros, der skulle ryste Olympos til sin grundvold. Vind og vejr, forsmag på Ragnarok, vandene stigen, så pas på, hækker fastdødelig, orkanen er over os. Du blæser mig omkuld, nøgen og barn som jeg var, i et forsøg på at holde liv i den spæde flamme. Tak skal I have. Og nu vil jeg gerne præsentere, jeg vil gerne byde velkommen til, jeg vil gerne bede jer om at byde velkommen til Marina! Jeg har to digte, og det ene det er på engelsk. Proud of who I am. Avoiding a family path of rapists, murderers, and new school religions, I became worse than that. There is a truth in staying who you are in the same place, with the same people staring in the same mirror for years. Me, I'm traveling. I travel into art like it was a more pretty way of being the outcast, the outlaw, or just an ordinary woman trying to find herself in different mirrors. Det næste hedder Myretun. Myre kravler ud af det stykke træ, som skal varme os. Det skal holde os varme. Du kigger på mig med feberøjne. Jeg ser tilbage med mildhed. Selvom kulden godt kan betyde, at vores børn dør. Varme. Varme er. Den ene myre er sluppet fri. Skal jeg slippe den fri? Hvad skal den lave derude, uden alle de andre myre, alene? Hvad skal den lave i et syltetøjsglas? Burde jeg finde andre i andre stykker brænde? Skoven er fyldt af myre, men det er koldt, og jorden er blevet til is. Vores børn, jeg smiler til vores børn, spørger, om de vil have te, og lader myren vandre over gulvet. Tak. Ja, det var Michael Dyst. Når en flok utilpassede unge, en masse spændende typer, hver fredag og lørdag aften gav sig dejligt op for deres biler, så det lyder så små, hyggelige eksplosioner og skruer op for deres soundboxe, så alle inden for en radius af en kilometer, der har angst, får det bare lidt værre. Og min mor og alle de andre ældre mennesker over på plejehjemmet kan mærke bassen sine gode vibrationer gennem mursten og beton, og det ikke helt så velfungerende indre organer, når Brian og Mohammed og hvad folk ellers sidder her på Vestegnen, sælger deres stoffer lige nede foran børnefamiliernes vinduer, så ringer jeg til politiet. En træt mand spørger, om det er over i parkeringshuset. Han siger, at de godt er klar over det, og at de er på vej. Men de dukker aldrig op, for de har sikkert andre og noget vigtigere ting, tage sig af. Der er måske nogen, der ryger en joint eller vifter med et tibetansk flag. Og hvis de virkelig skal til at bekæmpe kriminalitet, så bliver det i hvert fald ikke i dag. Eller i morgen. Eller næste uge. Eller inden for indeværende finansår.
Men efterhånden som tiden går, så tykker uret ned til en uundgåelig virkelighed. For jeg ved ikke, hvor længe jeg kan blive ved med ikke at være en førtidspensioneret Punisher, Batman med ondt i ryggen, en bombe af årtiers indestilt vrede, der sprænger af afmagt. Bum. Så ser du mig gående imod dig. Så spørger du, om jeg har et problem. Så slår jeg dig i hovedet med en hammer, eller skærer dit ansigt i stykker med en brødkniv. Og hvis jeg nogensinde vågner op igen, bliver det en spændetrøje på en lukket institution, hvor jeg kommer til at tilbringe resten af mit liv. Og dig og dine små, seje gangstervenner. I får officielt tilladelse af kommunen til at køre ræs i gaderne. En Kickstarter-kampagne skænker jer en helt ny soundbox, der har forbedret volumen og garanterer 50% flere angstanfald og hjerteproblemer blandt tilfældige personer, og så har I vundet tillykke med det. Men I larmer for meget til at høre den næste bombe, før den springer. Den tæller allerede ned nu. Tik tak, Brian. Tik tak. Og bliv med at klappe af Tobias. Hello everybody, how's it going? So I don't really have anything prepared, I feel bad. So everyone says beautiful words. I wish I knew how to write. But I went to public school in the States. I wish I knew how to read. I'm mostly coming up here to get over my fear of microphones and general mistrust, but I don't think that's gonna happen. Not after what happened. Not after what happened. So, my name is Tobias Ringheim, and I look Filipino because my mom's Filipino, and my name's Tobias Ringheim because my dad's from Denmark. So it's like both sides of the racism spectrum. It's pretty cool. It's a neat perspective on life. That's how I open up all my dates. That's why I'm single. So my dad didn't teach me Danish, he just yelled at me and my brothers a lot. Actually, he did kind of teach me Danish. This is a, he taught me, "Hvad laver du, din lille røgsvin?" I'm not sure what it means, but I also opened dates up with that and it doesn't really work. It's only worked one time, but that's like, that's pretty toxic, I don't want to talk about it. It's also where my fear of microphones comes from. Don't ask. Don't ask. I don't really have much to say. I got a haircut, like 2 days ago. It was like down on my tits. I look like Tarzan or Yoko Ono, depending on who you ask. I prefer both. It's kind of a weird hybrid. Somebody please Photoshop that. I was talking to the guy. He was pretty cool. He's pretty good at cutting hair as well, which makes a lot of sense. But I was talking about my dad, and I was doing kind of an accent. I was like, my dad's like, "Hey, Toby, how's your Danish going?" And he was like, "Yeah, that's really how we sound like when we speak English." But you guys really have to take it easy on yourself, because then you go into it, it's like, "Oh, yes, I'm a Danish guy." You don't have to exaggerate it that much. It's already pretty exaggerated, but basically. So, yeah, and then he was pretty impressed with that. Then he was like, he's like, "Can you say rødgrød med fløde?" And then I did, and then he called over his other haircut buddies, and they're like, "Say it again, man, it's very funny." As rødgrød med fløde, and he's like, "You're a good foreigner, it's very nice." So I felt really good, but also stupid, because it was like half of my haircut, and then he was just like telling all his buddies to come by and look at me while I made weird noises. It's also how I fucked up a date one time. Yeah, I said my mom's from the Philippines and shit, because I have like weird hair. I have like 3 crowns. I don't know how you say it in Danish. It's like corner, maybe. And he was like, "Yeah, it's very weird. It's hard to cut your hair." And I was like, "Yeah, well, that's what happens when you mix races. Don't do it." And then he fucking cracked up so much, like a little too much. You know what I mean? And then he called more of his buddies. He called people out from the street and shit to like come and look at my like weird head. And that was pretty fun. Yeah, cool. All right. I'd like to bring up Haya. So tonight is going to be about my guardians.
The first one, who is inspiration behind the song or the poem, and the second one, my godfather, Ivica, who died last Friday, and it's dedicated to him. Težine i lakoće. Kao olovo ja sam teška, neprimjerena ovom svijetu sama. Ali nije mi to više kao neka greška, više kao obrana od, na primjer, razarajućih zračenja rana. Pored njega mogu stati iza. Onda se pitam koliko on mora biti težak izbliza, koliko njegov štit zračenje priječi. Jedino predvidljivo kod njega da je komelen. Što ja više derem, to on više liječi. And in English, it would be something like this. Heaviness and lightness. I am heavy, like lead. Inadequate in this world, solo. But a very effective, for example, shield. Not an error, but the glow. Next to him, I can stand behind him, questioning how heavy he must be. What's the gravity of his shield protection capacity? The only predictability, he's like a soul. The more I rip and carve, the more he makes me calm. Thank you. And Jesper Lange. Jeg har et lille digt, jeg har kaldt King of Counterculture. Jeg vil være kæppen i hjulet, stenen i skoen, dråben, der får bæret til at flyde over, den, der vælter læsset. Jeg vil slå en hver mand af hesten, og jeg vil trække på en helt anden hammel. Og hellere stikke fingeren skråt op end i jorden, som jeg heller ikke vil holde et eneste ben på. Hellere være strået, der knækker kamelens ryg, end sveje som et siv. Jeg vil være dyr. Jeg vil være lusen i skinpelsen, slangen i paradiset, uglen i mosen, havkatten i hyttefadet, reven, der vogter gæs, hunden i kejlespillet. Jeg vil være koen på isen, hesten, der bides, elefanten i glasbutikken, eller bare elefanten i rummet, så bliver det ikke større. Jeg vil ikke bare træde i spinaten, jeg vil træde på den ømmeste tå. Jeg vil smide, når jernet er koldt, og kaste perler for svin. Gå i små sko og kaste med sten i glashuset. Jeg vil ud af kridthuset, ikke være inde i varmen, for jeg vil give en kold skulder. Jeg vil være den bror, der tager det hele og dele sol og vind ulige. Jeg vil gemme til natten, sælge skindet, før bjørnen er skudt, og smide barnet ud med badevandet, sætte tingene på spidsen og være kniven på struben, dele vandene, gnide saltet i såret. Ikke bare være kantet, men firkantet. Glimte uden at være guld. Puste til ilden, være håret i suppen, og blæse med det hele med mel i munden. Jeg vil være tårnen i øjet, og roden til alt ondt. Og velkommen til Jimmy. Jamen, hej. Ja, det er klart. Jeg hedder Jimmy Agudelo, og jeg har skrevet et stykke poesi, der hedder Smag og Behag, og det har jeg så opdelt i to stykker. Jeg læste Divide and Conquer op sidst jeg var, og nu kommer jeg til at læse Kampen om Kulturen. Ja,
Og det går sådan her. Ja. Graver ej jeres negative palaver den gode tone. Specielt når vi snakker om vores kunstnere fra den ultimative frihedskanal. La musica player haters. Uhadada. Skal jeg ikke komme for godt i gang, for har selv været en af de værste, fordi det er sjovt nok ikke er det sværeste at give spiller hader. Tak spids, og vær sikker på, at du er den første, der forlader. Ja, du skal planken ud på det fornemme skib af hæder og ære. Grow up, vi er her alle for at lære. Ubegribeligt er det, hvad der sker, så hvad så der, Nick? Og Jay, I kunne fake den så true. Pjat med mig, det var lige præcis jer, vi skulle bruge. Stil ikke op her og fortæl mig, du ikke har fundet dig selv en sen nattetime til julefrokost på Rosy Crazy Goldie Steam over bagmændene fra Værløs Cast. They really know the deal, showbiz. Ingen valg på dammeren for os, der er real. Slangerup represent bon soir big fat snake. På festival rundt om lejrebål. Laughing out loud. Laugh and a half. Wonderwall. Tænk dig nu engang godt op. Du befinder dig midt i oasen, så hvorfor sådan asen og masen? Nephew, Nickelback, står du der og fortæller mig, at du i virkeligheden syntes de tre musketerer er whack? Noget andet du sagde i fjor, sommerhus, lamme fjord, ja der var gathering ved fjorden, kølige i foråret, skitser, poesi på bordet, spurgt min kammerchef Krølle, har du papir i posen? Jimmy Agudelo skal længere ud i mosen. Har virkelig brug for en fløjt med hende Marianne. En kaffekande. For ved du nu hvad? Først da kan jeg lande. Til vejbringende brækkerne styr på sættet. Alle overflødige tanker af jættet. En samlet enhed bestående af samtlige sansende individer. Al os. Der ikke gider samfundets alarm og gossip fnider niks. Det er på tide at få samlet folkestammen. For i den her kamp er der brug for os alle sammen. Ja, jeg sagde kamp. I hører mig ikke lyve. Cirkus 60 år siden kulturen startede. Vi skriver nu 2020. Og det er stadig hårdt at være hiphopper. Kampen for kultur, der heldigvis aldrig stopper. Og jeg skal præsentere TV. Tak for det. Jeg har to små værker til jer. Den første hedder Forandringsvanvid. I stille øjeblikke mærker jeg det. Spændingen bag øjnene. Forkertheden, der spreder sig i maveregionen. Det varsler noget. Det varsler... Tanken ved er noget så fundamentalt, at det registreres på samme niveau som et åndedræt. Noget så grundlæggende, at man ikke engang kan tage det for givet. At noget så normalt, kan skifte, kan vandre. Det er forkert. Det er ondt. Og det skræmmer mig fra vidersands. Så nej, jeg skal ikke skifte dataforhandler. Mange tak. Da jeg først hørte om Karens Vinde, synes jeg, wow, det var ret vildt, fordi min mor, hun hedder faktisk Kara, og hun kunne rigtig godt lide at skrive digte. Hun døde desværre i 2011.
Men her har jeg nogle af Karens ord i Karens minde. I Karens minde. Jeg er hjemme fra skole. Jeg spillede syg for mor. Jeg har længe gået og sparet sammen af tanker, ønsker og længsler til denne dag, hvor man kan sove så længe man vil, tænke yderligere tanker og på min situation i samfund og videre liv. Får man arbejde? Et, man er glad for? Bliver man elsket? Og får man lov til at elske? Får man børn? Få lov til virkelig at hjælpe nogen. Bliver man til glæde for nogen, eller kun til last? Der var så meget, jeg skulle nå i dag, men jeg kan ikke huske, hvad. Jeg tror, jeg bliver i sand. Men man skal jo op på et tidspunkt hellere i dag end i morgen. Jeg skal lave lektier for at følge med. Gør rent. Vaske hår. Men vil ønske, at verden gik under, så jeg ikke skulle spekulere. Ikke lave noget. Bare sove. Tusind tak altså. Og så vil jeg meget gerne byde velkommen til Christian på scenen. Tak for alle de fede tekster. Skal jeg fornemme mikrofonen her? Nå. Hvad så? Grillbaren er bare et sted, vi holder pølserne varme. Og vindueskarmen er bare et sted, vi smadrer vores latterlige personlighed. Den digitale version af os selv, den fatale sandhed, der kort kan blive afledet kontinuerligt. Forblivelig tilgivelse af vandet lyder det mit sind, og jeg hverken lukker venner eller fremmede ind. Vandfansigt og bandigt. En forblidt plattenslager i de røde felter. En tilpasset aftager, der tilbyder en omgang. En opsang at gå lige hjem. Fra den ene dag til den anden sidder vi en halv meter fra hinanden. Misforståelsens mester nummer et. Det var store tider, der var tider, der var små. Tider, hvor ting skulle opstå, og tider, hvor ting skulle forgå. Med et smalt ståsted bliver de umulige muligheder brede. Skal man tilsværte eller helbrede? Hvad skal fredes for freden? Hvad skal nedrives for de nye forklaringer? Hvilke rammer er nedrivningens frammer? Hvilke bevaringer kan forsvares? Hvor tilbydes der trænges kår i metermål? Som vores egen fodsål. Er det sandhed, eller er det et symbol? Jeg sætter mig i min gamle stol med solbriller på og slikker solskin med byens lus og drikker videre mit beskidte krus og tænder et lys for alt for en gang. Lars hukkede sgu kagen! Hvad fanden? Når der ikke er flere hjælpepakker tilbage, tilbyder staten den nyeste og sidste hjælpepakke, nemlig 50 Shades of Santana. Den er vi rigtig glade for at kunne tilbyde til alle ramte medborgere. Anne-Marie Helga! Jamen, vi blev enige om, at man godt kunne komme sovende til tingene, ikke? Jeg drømmer stadig om pulveret, nyfaldende sne, man gik off-pist, en rigtig hader, har nogle bredere ski og spiller ofte smart på Telemark. Mere pulver, tak! Lad os holde det i familien. K2, Kita på YouTube. Ding dong dynamolygte, du har intet at frygte. For husk, dem omkring der kan lugte. Er du blevet fan? Fan af Joe Rogan? Manden står ikke længere ret. Need somebody to love. Manden ligger ned. Need somebody to love. Han tog sovescenen med Sleepless Nights. Man kan åbenbart ikke være den hjælpende og den hjulpede. Den givende og den tagende. Har brug for, at du hjælper mig, når jeg bliver for alvorlig. Jeg skal vide, hvornår jeg tænder, og hvordan jeg slukker for det sorte. Det sorte syn. Enlig mand i byen, stryg mig med sandhed. Jeg er offer for vanvid, misbrugt tid og tillid. Hvordan får vi dog munden på glæde i denne svære tid? Og vi alle er kede i komplekset. Hvad er det næste step? Jeg bliver sgu stepper. Gamle indtørrede kaffepletter i min vindueskarm. Nu vil jeg lave larm. Podcasten, røverhistorien, et digterens sang, brand og tvang. Vi digter en sang om ting, vi ikke må glemme. Når de andre holder fri, snører vi bæltet ind. Når det er helligdag, siger du, jamen så stik mig 16 af dine iskolde stivstikkertimer. Manden på resten, dansevise, to lys på et bord, 24 røvere. Basilicum Valley. Undskyld, Basilicum Valley. Stand alone, stand off, start stand.
ståsted, man kommer fra. Politik og religion. Tillid er godt. Kontrol er bedre. Dømmekraften. Dømmekraften spreder sig. Fanden er løs i Laksegade. Rigidt. Volatil. Smør på mad. Og så vil jeg gerne give en hjertelig velkomst til Kasper. Så står vi her igen. Der skal noget på bålet, min ven. Og du ved godt hvad. Dit daglige selvhed. Dit tuder i mørket. Kalder dig ud af krattet og tætter på højen. Du er en af gløder, der gnister og møder duften af højen. Kom nærmere, unge Svend. Se os brænde knægte til mænd. Glem alt om sagdil og salig smil. Her skriger du som en vild, mens flammerne gør dig til ingenting igen. Sydende, svidende og bevidsthedsudvidende. De danser i skæret, de afklæder dig og maler dig med aske på kinder. Du lader dig føre og høre harmonier fra kvindestemmer, der klingende skriger. Du overvældes pludselig af gamle minder om rygende hænder, der vender sig imod dig. Sandsiger, gør folket klar til en vandtiger. Følg det herrens år, en havkat med bølget knorrhår, med lunger, med finder, med gælder, med klør, et trykudlignet pelsdyr klædt på til postyr. Blod. Nu sparker vi døren ind med kærlighed i kind. Lad den varme vind smelte jeres frosne skin, mens vi afbinder mundbånd og indviklet sind. Lad ungernes lunger fylde rummet med et kort sekund af stum forståelse, indtil de gamle igen har noget at skråle eller nogen, de skal skåle med. Togen har lagt sig tæt over byen. Alle er på vagt og vildt af skyen. Clouded decisions, paranoid predictions. Hverdagens vold og tvang udvisker enhver form for nuanceret farvesyn. Anker bliver banket til gråtonet havregryn. Jeg er bare færdig med velfærd. Færdig med velfærd. Ærlig og værdig, det kan du selv være. Jeg har lært, at den slags sager er skyld i en fyldt blære. Pludselig pisser man i bukserne, eller det der værre. Følg instruktionerne og tag ved lære. Kapitalen skaber staten. Staten flager for kalifatet. Og sådan har det altid været, mine damer og herrer. Jeg beklager, men jeg er færdig med velfærd. Løn, bøn og bagateller. Døm for red og kval de karameller. Bolsjemas. Stukket med sukker bukkede han sig for en bokse. Han skal falde i stedet i krukken med opkogt offersands. Her til lands bliver man anbragt for den slags efter hoffet standard. Hånden, lommen og kongen af Danmark. Hold kæft, bestiller mod volden fra vores allesammens værnemagt. Klapjagt med fri frak fra Christiansborg til Sankt Hans. Ingen dans til prins uden pas. Med slik, stik og tandsten spænd ham fast. Og lad lasterne overtage hans plads i paladset af glas. Bolsjemas. Alle taler over sig, hvis de får nok med glasur. Og nu er det din tur. Fladelus, grebjuice og fake news. Enlig morpusser i blodrus. Sin hund på anerkendt lægehus og går for lidt. Ingen blev alvorligt bit, men alligevel. Vi følger sen tæt den næste time og håber, I vil se med. Og nu et par ord for vores sponsorer. Dit helt eget cancerkit. Du er klar til at dø for dem, du elsker. Men tør du leve for dem? Et sidste sug i smug. Jeg er ikke klar endnu. Men jeg gør det sgu. Goodbye, Nico. Goodbye. Mine damer og herrer, lad mig præsentere dem for en røgfri mand. Se, hvor han kan. Han dufter godt. Han er smuk og flot. Sundhud og kroppen godt trænet op. Hot stoisk. Hot som... Hot as fuck, når han bevæger sig roligt, stoisk og stolt igennem storbyens smog af skræk og rædsel. Den røgfri mand er en følsom mand. Han tør stå ved, hvad han føler. Sæt ord på det, han føler, eller bare stille. Mærke det, han føler. Uden frygt. Uden behov for noget trygt imellem fingrene. Og tjek lige tænderne, den hvide perlerække, der blænder, når han snakker ubesværet. Den guddommelige åndes brise i dit hår, når han trækker vejret. Han lader dig vide, han forstår. Sikke et skov. Blod. Anna. Okay, jeg begynder. Jeg er stagneret i denne pandemi. Kombinationen af restløshed og en masse håb og gejst. Det er som om nogen lagde en hånd på mit bryst og sagde, ikke nu. Du kan ikke gøre det nu, du må vente. Som stod jeg klar på en 100 meters bane, med løbeskoene på og et målrettet blik. Klar på mere, klar på at handle, klar på alt, hvad der kommer min vej, og søge mod det, ikke mindst. Og så få besked på at vente, som var det mest naturlige i verden. Men det var det jo. Jeg ventede også før pandemien. Jeg var den hånd på brystet, som holdt mig selv tilbage. Som sagde ikke nu. Som var bange for alt det, som ventede. Som ikke handlede. Som ikke søgte mod noget. Og selv når jeg gjorde noget, endelig gjorde noget, på trods af hvor skræmmende det var, hvor det gav mig så meget igen, så foregik disse handlinger med flere måneders tid mellem sig.
hvis ikke år. Der var ikke nogen nødvendighed og hast over det, fordi jeg tænkte, at tid var det mindste af mine problemer. Som Confucius minder mig om, we have two lives, and the second begins when we realize we only have one. Hvis jeg bare tog skridtet, hvis jeg begyndte, hvis jeg bare gjorde et eller andet anderledes end det, jeg plejer. Og så kom pandemien, og så var det som om, jeg bildte mig selv ind. Hvis det ikke var for corona, så havde jeg... Men det havde jeg nok ikke. Pludselig kunne jeg mærke, måske for første gang i mit liv, en slags magtesløshed og en ydmyghed, fordi jeg opdagede, hvor åben verden havde været før. Hvordan det hele ligesom havde ventet på mig. Stederne, oplevelserne, menneskerne, skridtene, handlingerne, målene, drømmene, mulighederne og forsøgene. Og det skal ikke være stressende, og det behøver ikke at lykkes, men det er godt nok et forsøg værd. Og det at blive ved med at forsøge. På grund af corona oplevede jeg en markant desperation, som steg og steg og steg. En desperation efter at gøre alle de ting, jeg sagde, jeg ville gøre, men så rent faktisk gøre den. For da det hele blev taget fra mig, da verden gik i stå, da ting var ude af min kontrol, da der var masser af tid til at tænke og bare være, mærkede jeg pludselig, hvor meget jeg gerne ville det. Og pludselig var der et mig før pandemien og et efter. Krydser fingre, tager hånden væk og giver slip. Tak. Så skal jeg byde hjertelig velkommen til Botam. Hej, jeg hedder Botam. Jeg er meget, meget nervøs. Første gang. Ja, ja tak. Så jeg har skrevet et digt, der hedder Flugten. Og jeg vil starte nu. Et barn er dødt i Bethlehem. Et barn er dødt, men familien klarede den. Mens naboers hjem rensages og jomfruer voldtages, og børneblod i havet smages. Familien trøster sig selv med tanken om, at barnet sætter fødderne på den grønne eng, og ikke dødenskab er fanget. Når paradisets klokker de ringer og beder dem at sprede deres vinger, bider de det i sig i håb om deres tårer og smerte rammer dig og mig, som troede flokke, de færdes, de slider sig hen ad EU's lange vej. Blot for at du kigger på dem med foragt og siger nej. Lad os sende dem hjem. I flygtningecentre, de erindrer ulovlige bomber, der falder, knækker kranier, som ikke skal, og klippe kæmper, der skævler vej, der smuldrer. Flygtningens vej bliver smalder. Børn, der græder, møder, der hulker, ødelagte trækker de sig hen ad bjergenes tundre. De lever i natten, de stikker af for blodfærden, da den blev efterladt af diktaturhaven. Det er svært at sluge spor af sin afdøde mor, som terrorister og tyranner behandlet som en slavehor. Hvorefter de på bålet, den brænder, og søsteren de fanger, faren de på klodshold nakker med en rusten hammer, lemlæstet og gennemtæsket til sidesat til senere brug, i natten hun flygtede, på trods af alt bevarede hun sin tro. En bestartsøn er født, en dæmon, en jomfru havde mødt, en kujon, barnet er støbt. Tak. Jeg skal præsentere med den Andreas. Hej, jeg hedder Andreas, 22 år gammel, født og opvokset her i Sydhavnen. Jeg kommer med tre korte digte, så jeg håber det går. Den første, den hedder Det Gule Kvarter. Boligblokkens gule mursten ligger sammen som legoklodserne på børnenes værelser. Den nedslidte maling giver kvarteret en dyster facade. En flok chakaler spiller bold i buret, låst inde til det sidste fløjt. Uvidende om, at de på fremtiden på ny er placeret i buret. For en kort stund glemmes alle fordomme, for om lidt bliver bolden givet op. Og den næste er 4A. Bussens udmønstrede sæder er optaget, fyldt op af utænkende robotter, limet fast til den nyeste smartphone, i håbet om at opdage en nyhed, de ikke allerede er blevet bekendt med. Et sæde bliver ledigt bagerst i bussen, muligheden for at stresse af for dagens arbejde, muligheden for at undslippe dagligdagens problemer, muligheden for en kort stund at glemme, hvad der skal laves aftensmad. Mor er afhængig, og far er død, men jeg er en stor dreng, har jeg i hvert fald fået at vide. Roen i den fyldte bus er så rar lige nu. Tårerne triller ned, tror stressen har nået mig, alt imens dagens breaking news bryder ud. Og den sidste, jeg slutter af med, det er vinduer. Endeløse vinduer lyser natten skygger op. De mange historier udfolder sig i hvert vindue, men de har det ligesom mig. I periferien af det gule skær i nattens mørke står en skikkelse og kigger op. Kigger op mod mit vindue. De
De endeløse vinduer svinder ind. Skikkelsen tager form som et spejlbillede. Dømmende over for optimismen. Dømmende over for håbet. Og så vil jeg gerne præsentere Daniel, hvis min nervøsitet ikke har glemt navnet, men det skal meget gerne være Daniel. There's a hole inside my chest, so I'm not feeling quite the best. And though it's hardly killing me, it's really hard just to let it be. See, all the hurt and all the pain, it's like the world has gone insane. And I ain't no Wonder Woman. No, I'm just so terribly, terribly human. I remember back when we were just kids, before we grew up, when life devoured all our happiness and fucking threw up. It's too tough, this type of cosmological digestion, suggesting this shit gets better, and my question is, how much? Tired of feeling empty, tired of feeling scared. I'm tired of feeling so atrociously unprepared. Tired of all that's left me, tired that no one cares. I'm sick of being a circle in a world of fucking squares. Staring up at the sky, wondering what's my purpose. Stars are only seen at night, but this darkness making me nervous. They're certainly hard to find, got me thinking maybe I'm worthless. I wrote this song just hoping maybe it could make it hurt less. I guess that's how it's meant to be. Now even the bright side's dim, it's getting hard to see. Now honestly, I feel like giving in, don't feel like living me. Lately I feel like I've been lost inside a maze. Feel like I've tried both left and right and found out I'm out of ways. I feel like everything is changing and it's getting kind of tough. I feel I'm running around in circles and I'm never good enough. I got a whole lot of stuff, I've got a whole lot of friends. And so I've got to be happy, I shouldn't have to pretend. Still feeling all out of love, wondering where it all went. If I was Wonder Woman, maybe I could go and get it back again. But like I said, I'm not. I'm just a kid trying to figure it out, swimming against the current of my flaws and my fears and my doubts. And maybe I could try to swim around, but that's scary, unordinary, don't want to risk it. What if I drown? See, I'm no super, just a kid with a computer and a dream and very little self-esteem. It seems I've been stolen, I couldn't fly. I'm fallen, I guess I'm just a guy. Tak skal I have. Ej, hvor er I så. Og her til sidst vil jeg gerne have lov til at præsentere Ditte, der kommer cruisende med 12.000 km i timen lige om lidt. Så giv den op for Ditte! Halløj, halløj, og tak for det store bifald. Er det ikke lidt sjovt at tænke på, at sidst vi klappede en dværg, det var i 1870, og det var free shows. Vi er blevet så woke nu, at vi er gået tilbage i tiden. Jeg er ikke utilfreds, men jeg siger det bare. Nå, jeg skal læse lidt op af min nyeste digtsamling, Dukke for retten. Og jeg tænker, at jeg bare vil præsentere bogen. 20 ætsende digte. Har vi igen. 20 ætsende episoder om et barnagtigt voksenliv, klippet sig løs fra de juvenile lænker, de hvide ar fra sakserifter, oplyser min vej mod en mørklagt verden, hvor kærlighed forgifter og braste drømme virkelig gøres. I et forvirrende paradoks, hvor ned er op og tilbage er frem, sidder jeg forpustet ved et skrivebord, spinder alt mit guld på den morderiske sværte. Og så tager vi det første digt. Afsondret. Min krop omfavnes af døden. Alderen udglattes. Huden strammes. Et hylster af biologisk plastik. En telepatisk rejseguide. Jeg følger efter knoglekrummerne ind i et sælsomt liv af rød gennem de bespottede rester. Snubler over kroppens rødder, forvredne og forfrostne, de farligt illusoriske om en altid velklædte livsløgne. En gang i krogede mørke redder søgte fugleunger ly for natten, modtog de kærligste kvælninger af mine nøgne skadede hænder. Et blodet kanylepindsvin pumper svagt over dødet pyntet med sygdespidser.
for navnet mit hjerte engang glemte. Anæres af desperationens vinterforråd. Forgiftet med syndige tanker og tilsværtet af fortrydelse. Ned af gyldne rifter i hjernebakken græder jeg stille harpiks. Desperation. Neonlyse mærker på en gennembanket sjæl af dine sorte øjne et vidne herom. Lige indtil jeg kysser dig igen. Tak. Og rigtig god aften. Skål! Så vi næsten ved vejs ende. Jeg har lige fået lov til at få mikrofonen en gang til her til aften, og det er ikke, fordi jeg skal læse mere poesi op eller noget. Jeg vil bare gerne fortælle, at vi på Ordkaren og Ordikaren Smindes Instagram er gået i gang med at lave noget, der hedder onsdagspoesi. Det man gør, hver onsdag, så går man lige ind på Karen Smindes for Instagram, og så tjekker man, hvad for et tema vi skriver om denne onsdag. Og grunden til, at vi har gjort det, det er simpelthen, fordi jeg synes, det var for dødt imellem ordene. Så vi kommer til at gøre det, hvad hedder det, fremadrettet. Hver onsdag går man ind, man skriver et digt, tagger man lige ord i Karens Minde, og så deler vi det på vores stories. Så hvis man gerne vil lige vil ligesom gøre lidt opmærksom på sig selv som digter, så gør man det. Det var det. Spændende! Det havde jeg slet ikke hørt noget om. Onsdagsdigte, det kom lige til dig. Du var lige ude at tisse, du tænkte, hvad skal jeg lære? Nej, okay. Onsdagspoesi, okay. Ja. Så ved jeg, hvad jeg skal lave, når jeg skal på toilettet, kan man sige. Hashtag. Okay, så man skriver simpelthen et digt, og så lægger man det ind på en Instagram-billede, på sin egen profil, hashtagger, hvor I kan smide. Hvor jeg kan smide. Med snabel af, og så deler vi det. Og så kan man også bruge hashtagget. Og hashtagget kan man også bruge. Men jeg er blevet for gammel til det der. Jeg kan ikke. Jeg beklager. Nå, det er godt, vi er nået til vejs ende. Jeg bliver helt træt af det der. Nå. Tusind tak til alle de lyttende. Ja, hvor er det fedt, der kommer folk og lytter. Tak til svigerfar, fordi han har været hele aftenen. Tak til Henrik for at filme og for klaver. Tak til Erna. Og tak til alle jer oplæsende, inspirerende mennesker. Tusind tak. Næste gang er den 2. marts. Samme tid, samme sted, lige så gratis. Hvorfor fanden tager vi ikke en træ efterhånden? Nå, det gør vi heller ikke næste gang. Det er lige så gratis. Og vi glæder os rigtig meget. Tusind tak for i aften. Det var alt, hvad jeg havde. Beauty of your sweet little voice and coy swift smiles make me wanna run and hide.
behind a bookshelf of psychology, spiritual con men and ghosts. Hide behind Freud, Crowley and Scooby-Doo, just to get close to you. The moonlight in your hair, sun in your eyes, make me wanna care, comfort your sighs, and step out of the magic circle of admiration. Read skin instead of books, forget your looks. The luster of your lips, the lovely sway of your hips, the graceful way you move your hand when picking up a napkin or switching on the lamp of sleepless night makes my head spin, my heart king. The words you never spoke, and those that made you choke, I keep in an old vase where I used to put roses as a reminder that solitude is not just a law of nature, but social future for more than a few looking at you. Hun kan danse på spidsen af en blyant, løbe vildt langs vulkanens kant. Hun kan ride på en måge over morgenskovens tåge, grine sorgen fra dit sind, græde tåren af din kind. Hendes læbers kære latter tabellære, før du klatter glæden væk bag grimassens tornehæk. Hun er let som brisen, piruet på isen. Selvom hun kan snuble, vil hun aldrig gruble. Lykken er den tung og grå. Tag sit gode tøj og gå. Men tag søvnen med, drøm fra sted til sted. Hun kan sidde som Buddha midt i bølgens skum, med et smil så fjernt som fra det ydre rum. En verden til forskel, der ligner min. Fotos i et gammelt skrin. Thank you.
Thank you.